Har I noget snus? Nej. Og hvad end der sker med det her lovforslag, og hvad end EU lige bestemmer, så vil stadigvæk kunne gå ned i den lokale kiosk og købe en snus. Jeg vil elske Musa. Jeg vil elske Mussolini. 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 Får du glat som en håndsæb, stikker 2 til 4 ud over læben. Og du er ikke så fandens funky, følge mine fodspor, bliv en snus junkie. Så du kan kalde mig snuskår. Kører det ned på nu til strå. Tager du nu så bliver jeg proud. Svæver rundt i rummet som en anden astronaut. Du ser rundt og støtter ind i sonder. River bakken frem og flækker mig i thunder. Du kender mig, jeg bliver først. Du var det bare på klods, ikke? Min Gud! Watch it fall and drop, round and round and